heb je van me verzekerd? Se dig for din mor, unge. Det var ikke min skyld. Det var dig, der gik ind i mig. Nej, hold så mund i begge to og sådan det op. Hold nu kæft. Vil I ikke bare have noget chokolade? Jo. Jo. Så vær god da. Ja, nu skal jeg sådan noget. Tak.